Men det er en lille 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 Vandstanden stiger. Inden for 25 år, så kommer der et major digennembrud. Hvornår det kommer, det ved vi ikke, men det kommer. Men det har jo altid ændret sig, alle tingene. Hvad er brugt delen? Stormflod. I 40 dage kom vandfloden over jorden. Vandet steg og løftede arken, så den hævede sig fra jorden. Højere og højere steg vandet over jorden, så alle de høje bjerge under himlen blev skjult. Alle på landjorden, der havde livsånd i næseborene, døde. Det er svært. Det er også.